bliver også over en blomster. Og det er blomsterstue her. Oh!
Så har vi lige tre mænd, der skal ned og sidde en gang. Har vi taget det? Ikke gør for alle her. Nej, men Ben han var ude og spørge, om han kunne køre med til Slagelse. Kvinder, fornøjelse. Tak for mange gode år, tak for mange gode kampe. Vi glæder os til at se dig sammen med den langhåret, og forhåbentlig en lille quiz på et eller andet tidspunkt ude på lægterne. Og så nu, boys! Hele vinteren, hvorfor det er, vi spiller? Er vi der? Ja! Er vi der? Ja! Er vi der? Ja! 1, 2, 3! Det var din afvandighed! Det var den forvandighed! Hey, hey, hey! Gå for arbejde! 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 Olé, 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 Go!
Hej Isak. Hej. Du har været i Frem et stykke tid nu. Og hvad er dine tanker og dine oplevelser af Frem? Jamen det er jo, at det er en klub, der helt, skal være helt oppe og ligge i Superligaen eller første division med de fans og de ambitioner, som klubben har. Så er det en meget større klub end en tredje division. Og det er også det, vi arbejder på. Og det er masser af kærlighed, man får her. Altså, det er virkelig en drøm at kunne spille lige Frem, sådan en traditionklub. Jeg er bare mega glad for, at det er kommet herhen og få arbejdet rundt holdet og de gode trænere, som er der, og fantastiske fans, der kommer og støtter os til hver kamp. Ja, det er godt at høre. Du har jo været brandvarm her, du har spillet rigtig godt, du har scoret en masse mål og laver lækkerier og tryller på banen. Hvad er det, der gør, at du er så godt kørende? Jamen, det er jo 3 års hårdt arbejde, hvor jeg har været i HK tre år og ikke rigtig fået den spilletid. Jeg har studeret mine kampe, som jeg fik, og jeg har trænet teknisk. Og så har jeg bare kløet på og blive ved med at tro på det. Og så, når jeg så fik chancen herude i Frem, så er det bare til at gribe den, ikke? Og så har jeg også arbejdet meget med min mentaltræner, Jesper Bundgaard. Og det har bare hjulpet mig selv så meget til at være, altså få den kynisme, som jeg har fået her i opstarten, til at sparke de bolde ind i kassen, der skal sparkes ind. Så det har været meget, meget arbejde de sidste 3 år, og det giver så belønning nu. Fedt, det er jeg glad for på din vej og på klubens vej, det er rigtig godt. Jeg er sådan en lille frygt herfra med de sidste mange år, når vi har haft en rigtig, rigtig god spiller, der har bombet mål ind eller på anden måde gjort bemærket, så har vi lige pludselig mistet ham fra sådan en pause. Og nu kommer der en pause nu. Er du i den flotte fremtrøje i 2022? Det tænker jeg er. Jeg har ikke nogen tanker om, at jeg skal væk herfra endnu. Det første gang, jeg virkelig spiller rigtig meget på de seneste 3 år. Og jeg nyder det hver eneste gang. Så mine tanker er ikke et sted, hvor jeg skal hen og sidde på bænken igen. Mine tanker er, at jeg rigtig gerne vil rykke op med Frem. Så må man altså se, hvad der sker efter sommeren, men jeg er her efter vinteren. Ja, super, super. Mange tak for din gode indsats.